Goddag og velkommen til kontoret. Jeg har taget jer med herude i dag, fordi jeg gerne vil vise jer en kniv. Jeg har fået fat i den her kniv i England, og den er designet af en af verdens førende overlevelsesspecialister. I virkeligheden er det ikke bare en almindelig kniv. Det er en machete. I hvert fald designet efter en machete. Den har en sikkerhedskæde, som når man åbner den, sørger for at fingrene er godt væk fra der, hvor den er skarp. Den har et blad, som er rimelig stort, som I tydeligt kan se her. Den skulle meget gerne være ca. 42 cm lang. Den kommer med en faldskærmslinesnøre, designet, eller påmonteret til at starte med. Det kan jeg skide godt lide sådan noget. Den har et træskæfte, som er designet til, at man selv kan udføre det, hvis den nu ikke lige passer i hånden, sådan som man gerne vil have det. Jeg er så heldig, at den bare passer skide godt til at starte med til mig. Hvis vi prøver at kigge lidt nærmere på den. Skeden var her, kæmpestor. Den er designet i Cordura. Den kan monteres på bæltet, det prøver vi at kigge på lige om lidt. Men selve kniven har en arbejdsside hernede, som er designet til at flække de store stykker. Ikke til alt det fine arbejde. Det er heroppe fra og herop til. Altså heroppe fra og herop til. Man laver de der fine skærearbejde. Herover er designet til at skrælle grøntsager, dyr, skindedyr, jeg skal ikke skraldedyr, men skinne dem, og så videre. Jeg ved ikke, om det er meningen, at man skal hamre den ned i en blok, og så sidde og arbejde på den på en eller anden måde. I hvert fald, så er den rigtig, rigtig skarp alle steder, den her kniv. Den skulle efter sigende ikke være lige så skarp her, men det er den, når den kommer. Den er i noget andet stål end rustfrit stål, og det er den, fordi at det er meget skarpere. Tro det eller ej, selvom alle knive i dag stort set er designet i rustfrit stål, så er de ikke lige så skarpe. De er skarpe, men den her den bliver ved med at være skarp i meget længere tid. Den er meget nemmere at slibe, og egentlig så er den bare rigtig, rigtig lækker, den her kniv. Men hvis vi skal prøve at kigge på, hvordan kniven den arbejder, så har jeg fundet en træstump, som ikke lige ser ud til, at den kommer til live igen. Så den prøver vi at hakke over lige om lidt. En opgave, der vil være stort set umulig for alle mulige andre knive, men den her, den skulle gerne kunne klare det. Vi prøver at kigge på det. Som I kan se, kommer der nok næppe grene eller blade på den igen. For at være helt sikker på, når det her det kommer til at gå over, at jeg ikke får den ind i benet, så vil jeg rigtig gerne hakke den her vej, og sørge for, at der er så meget fri plads den her vej som overhovedet muligt. Jeg sætter en hånd på, og det gik jo rimelig nemt, kan man så sige. Hvis og når man monterer den her på sit bælte, så er der det her ekstra stykke, som sørger for, at den er fleksibel, så den ikke ryger op i ribbenene. Jeg tager bæltet ud. Det er ikke sikkert, at du har sådan et bælte derhjemme, men det har jeg så. Sætter den her, og kniven, den hænger og dingler. Den er selvfølgelig meget større end alle mulige almindelige knive, men det jeg lynhurtigt fandt ud af, det var, at hvis jeg havde et par lårlommebukser på, så kan den sagtens sidde der, uden at den generer noget som helst. Jeg kan bevæge dem frit, og den er skide lækker. Selvom den er så stor, så er jeg helt sikker på, at den er meget bedre at tage med end alle mulige andre knive. Jeg har prøvet rigtig mange knive. SOG, Cold Steel, Smith & Wesson, Gerber, alt muligt. Den her kniv, den holder, det er helt sikkert.